Hvad er det, du har fået der, skal? Et ur. Et ur? Og hvad er det ur, det kan? Øh, ringe til nogen. Ring. Og så er det, man kan se en video. Hvem ringer du så til med dit ur, skat? Alle som Beste. Øh, bedste. Og hvem mere? Farfar og farmor. Og nogle gange til dig. Og så er der video på, når du ringer til mig, Mhm. Mm så kan vi se hinanden. Ja det er lidt smart, er det, ikke? Ja. Yeah. ja. Hvor mange gange har du ringet til farfar far, indtil videre? Fire. Fire gange. Måske nærmere yeah. 20 gange på, på to timer. Og ved du hvorfor faren godt kan lide, at du har det på? Fordi at der er sådan en GPS i den. Så det vil sige, at når vi skal i Sommerland Sjælland, så kan jeg give dig ud på. Og så kan jeg se, hvor du er hele tiden. Så kan jeg bare gå alene. Ja, og så er det, at man kan følge vej, hvor jeg er. Ja. Og så har du fundet mig. Ja, så hvis du forsvinder i Sommerland Sjælland for eksempel, så ved jeg lige præcis, hvor du er, ikke? Ja. Det er dejligt, ikke? Og så vil jeg sige tak, fordi du havde lyst til at være med i min podcast. Det var så lidt. Det <laughs> er godt skært, jeg, jeg elsker dig. Det er så godt sej. <laughs> så er vi færdige nu. Ja. Det var ret så ordentligt. God, ja. Og far næste gør. Far næste gang. Det var ret sjovt at lave øh, det her lille indslag med min øh, dejlige søn, Elvens, som har fået øh, nyt ur fra MyFirst. Ud kan kan så lave almindelige og øh, videoopkald til udvandte familiemedlemmer eller telefonnummer, som man godkender via deres app. Og så er der selvfølgelig den her super fede KBS funktion i, som gør, at jeg kan give ham ud på, når vi er på ferie og rejser, eller på Sommerland Sjælland besøg, eller whatever. Som far er jeg rigtig glad for den her teknologi, og Elvin han er super glad for nu selv at kunne ringe rundt til folk. Og mig først, de laver også børnekameraer, som vi har testet derhjemme, og ungerne er helt vilde med dem. Og det er en rigtig fed introduktion til teknologi, som de uundgåeligt kommer til at være i nærheden af i fremtiden. Du kan købe myfirst First produkter på ditord.dk, og hvis du bruger voucherkoden L25, så får du 25% rabat på de køb, du laver på ditord.dk. Rabatkoden gælder indtil den 14. juli. Find linket i min bio på Instagram eller i teksten til podcasten. Og det er også derfor, ikke? altså jeg er så glad for nu her, at man har billeder. Ikke? Fordi jeg ved, at nogle gange, når jeg sidder og snakker med folk, altså, de, de, de tror, jeg er fuld med løgn. Så derfor så er jeg bare blevet rigtig god til at tage billeder. Og så er det ikke bare at se ud, som om jeg bare har taget fat i dem, så siger jeg, okay, prøv at se, der var vi faktisk op i, i, i deres hus. Ikke? Og, jamen, der, der, der sidder vi der. Ikke? Og, øhm, jamen, altså, Ulf, han, han, han var jo i Danmark her, og... Øh, i sidste forrige uge, hvor vi holdt den fest for ham. okay. Han er faktisk rigtig sprød. Uh, jeg ved ikke, om jeg kan komme komme til at komme med på din podcast. Nej, men, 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 men... du er bassisten for... Nej, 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 nej. Det er ham, der startede Ace of Base. Okay. Åh, oh, vildt nok. Har du, har du set den dokumentar, der nej, er med nej, på Virkebladet? Uh, jeg, jeg vidste slet ikke... Altså, jeg kan godt huske Ace of Base, men jeg vidste ikke, de var så store. Altså, de har solgt... Deres debutalbum har solgt 5 millioner mere end Aquas... Er det? Ja, de har solgt 23 millioner af deres debutalbum. Shit, mand. Ja, du skal prøve at se den på Viaplay, ikke? Det, altså, og han er, han, er, han er super spacey. Han er også en, øh, hvad hedder det, tech-fyr. Mm. Øh, mange af hans penge bruger han på at opkøbe jord i regnskoven for at bevare den. Han har et stykke land nede i Brasilien på størrelse med Schweiz. Hvordan, hvordan skaber man... Altså, altså, det, det er lige før podcasten starter her nu, ikke? Men altså, hvordan, hvordan skaber man sådan et netværk der, som du har nu? Altså, hvad, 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 hvad er den hemmelige ingrediens til det? <LO sponsorer: S _ até> um. det, altså, det er vel det, livet i høj grad handler om, hvis man I godt vil nå langt, <slutter> tænker jeg. Jeg tror egentlig, at det jo bare er, er en nysgerrighed. Jeg tror, jeg tror rent faktisk, det jo egentlig bare er det, at hver gang jeg møder nogen, der er off, Alter, <silly falar> ja. så tænker jeg, okay, ham skal jeg lære at kende, eller hende skal jeg lære at kende, og så så er det egentlig bare det, og så hver gang der er noget, der lyder spændende, så, så prøver jeg sådan lige at, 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 være der. Har du altid haft den naturlige? Jeg tænker, måden at få folk til at kunne lide på, det er vel, at der er sådan en saying med, at det, det, den, det, det, smukkeste ord i folks ører er deres eget navn. Nå, ja, jamen, jamen jeg, jeg ved heller ikke, om det alle, der kan lide mig. Der er jo også steder, jeg ikke bliver inviteret igen. Jeg, jeg tror måske, der er nogen, der synes, jeg er spændende i starten, og så måske senere synes at jeg er måske lige voldsomt nok. Øhm, så så jeg, jeg, jeg tror, jeg er god til at åbne døren. Øh, udfordringen er nok mere at blive ved med at bibeholde den åben. Nej, ja. men det er jo også mere fordi, jeg er jo også en karakter, jeg fylder jo meget, ikke? Ja. Øhm, så øhm, ej, jeg tror ikke tror rent faktisk bare, at... Og sådan har Nicoline det er jo også, at vi synes, at... ekscentriske mennesker er interessante. Ja. Og så, så... tror jeg bare ikke, vi tænker så meget over det. Altså hvis nogen siger, jeg har ikke lyst til at tage med til det der, så tænker vi... Er du fortalt lige ja. om, at du er blevet inviteret til en græsk ø i et privat resort, eller et eller andet, i ja. syv dage, eller sådan noget, ikke? Ja. Altså, det Nej. sker jo ikke bare for hvem som helst, jo. Nej, men, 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 men jeg tror, altså, jeg tror det har noget at gøre med, hvad man sådan lidt udsender. Altså, jeg gjorde jo bare det, at jeg skulle... Øh, jeg var blevet tilbudt øh, en, en rolle i øh, Sveriges mm. første actionkomedie. Og det lyder underligt, men jeg har aldrig været i Stockholm før. Og så gik jeg egentlig bare ind. Det var bare det, jeg gør, ikke? Fordi jeg tænker, det kunne da være meget hyggeligt, nu når jeg skulle øh, være deroppe i, i ni dage, øh, at, øh, hvad hedder det? Hvis man nu man kendte nogen ja. deroppe. Og jeg havde fået gjort det, at jeg tog fat i produktionsselskabet, fordi at, øh, de stiller jo et hotelværelse til rådighed, og så spurgte jeg dem om hvis de ikke har booket det nu, hvis jeg nu kunne finde en Airbnb-lejlighed for samme budget, om det ikke var fint, fordi så kunne jeg tage Nicoline og vores søn med. Ja. Og så tænkte jeg, så kunne det være meget sjovt, hvis vi kendte nogen. Så jeg skrev egentlig bare på Instagram, sådan, hvem, hvem kender jeg i, i Stockholm? Og så en, en fra Tyskland, jeg kender, der hedder René, han sagde, mød øh, Ola. Og så skrev jeg sammen med, med den her fyr, som jeg aldrig har mødt før som jeg siger, nej, fedt, du bor deroppe, og jeg skal op og lave det her. Så siger han, ved du, du skal med til min fødselsdag. Så siger han, fedt, det vil jeg da rigtig gerne. Uh, og jeg synes heller ikke, det var en særlig skandinavisk ting, sådan bare, at, sådan uden at kende en, inviteret en med. Og så, efter et par dage, så tog han fat i mig, og så siger han, ja, han er derinde og læse om, om muldvarpen og så videre. Ja. Uh, og hele min historie, og han, han har noget, der hedder, fandt jeg så ud af, når der hedder Epicenter op i Stockholm, hvor de, øh, hvad hedder det, havde et, øh, sådan en AI-konference. Ja. Og hvor han syntes, det kunne være interessant at have mig inde og fortælle om, hvordan man, at det aldrig er for sent at ændre adfærd. Ja. Øhm, og det, det synes jeg lød meget spændende. Og så nogle dage senere, så er vi oppe til hans fødselsdag, hvor det jo øh, et eller andet sted bare er de mest interessante mennesker, jeg, jeg har set længe. Det er ret vildt, ikke? Altså, hvordan sådan... Altså, det er sådan ret åbenlyst, at man er ikke så langt fra sindssygt mange gode oplevelser. Du er sådan en dør, du skal åbne væk fra, at der er sådan helt andet. En gren, der vokser ud af dit liv nærmest. Altså, sådan, altså det er jo sådan en nysgerrig gæsthus, du har gjort en gang, som så gør, at du lige pludselig ender på myggen og siger <laughs> ja, og fire dage, ikke? men ja, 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 lige præcis, fordi så, så hvad hedder det så fik vi en, øh, en indbydelse derfra. Øhm, og jeg synes det så vanvittigt spændende ud. af. Jeg tænker tit over det her med sådan netværk, og man... Jeg på et tidspunkt, der jeg tror jeg, var yngre, der var der en af mine venner, der sådan lidt hoppede væk fra vennegruppen, fordi at han synes, at... Og jeg tror, overret nærmest, at han sagde, at at han ville godt være hænge mere sammen med mennesker, der ligesom var nået lidt længere i livet, eller havde en lidt anden livsstil, eller gjorde nogle andre ting, og ligesom havde nået noget mere, end os andre i vennegruppen har nået. Jeg kan huske, at jeg blev pisse over det, fordi også hvad fanden snakker han om, og venskab er da det, det vigtigste, og sådan noget, ikke? Men nu her, hvor jeg er blevet ældre, så kan jeg faktisk godt lidt forstå den der tankegang med, at man... Der er jo ikke noget forkert i, at man søger mennesker, der er bedre end en selv til noget ikke nødvendigvis at være rig eller tjene mange penge, men man kan så også sige, at penge er jo også et, penge er på en eller anden måde et bevis på, at man, altså et pointsystem på, at man har gjort det godt på en eller anden måde i livet. Altså der er jo ikke noget galt i at søge netværk eller venner, der er bedre end en selv til nogle ting. Er det ikke rigtigt? Jo, men, men jeg, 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 tror, jeg, tror, egentlig mere, at det, det jeg er et eller andet sted, det er et eller andet, fordi der er også mange, der er gode til at tjene penge, som er røv syge. Ja. Altså så man kedlig. Altså ja. jeg, jeg, tror, at det jeg mere søger, det er folk med en jerndød energi. Og det altså, altså øh, ham her svenskeren, han er jo super begavet og super innovativ og, og ja. det, det, synes jeg er at ravne om, om mange. Der er også en, en, en stor forskel på hvordan han laver hans ting, fordi hans ting er jo ikke lavet med udgangspunkt i og, og tjene penge. Altså det, altså, det gør han så. Ja. Men, men han er sådan meget, meget fritænkende, og så ser tingene på en ret interessant måde. Det synes jeg er superbladet. Ja. Øh, og, og jeg har jo også masser af venner, som jeg stadigvæk ser, som ikke tjener noget, men er super god energi. Ja. Så, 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 jeg, så jeg, tror, jeg tror egentlig mere, at det, jeg bliver drevet af, det er folk, der øh, har et højt energiniveau. Mm. Så matcher dit og, ja. det bliver nok svært mange gange men jeg vil så sige ham deroppe i Sverige han, han, han er også over mit energiniveau, han er svær at følge med okay. men, men, men bare folk som er fede at være sammen med ja. altså, altså folk som ikke sidder og tæller flexlån, lagusterhække og arbejde hele tiden folk som et eller andet sted embracer livet for hvad det er jeg vil rent faktisk sige det Mm. Så, så det er det sgu ligegyldigt, øh, øh, hvad de har i økonomi. Det er bare sådan, folk, når du er sammen med dem, at du sådan kan mærke, at du bliver helt grounded bagefter. Mm. Det er faktisk det, jeg synes, der er fedt. Og så selvfølgelig også folk, som øh, er meget, meget ideerige. Ikke? Så folk, der hiver dig op på en eller anden måde? Ja, med, på, på alle mulige øh, niveauer. Ikke? Altså, mm. Fordi du, du behøver jo ikke at have penge for at have... hvor, hvor du, Altså, kender du ikke de her mennesker, du er sammen med dem, når du går derfra? Det er ikke så... Wow, så har du bare fået sådan en indsprøjtning af ja. god energi. Nej, har jeg det med dig. <laughs> tak. Hvad hedder det? Du er min af Ola, eller hvad? Hvor <laughs> oh, fedt. Ej, hvad hedder det? Men det er også den her tanke med, sådan at man tænker tit over, ikke? at vil man være i slutningen af sit liv og føle, at man har rendt rundt hele sit liv og skulle hive folk op? Eller at fundet sådan en, en. Selvfølgelig er der familie og tætte venskaber, hvor nogen kan få det skidt, og så skal man selvfølgelig hjælpe dem. Men vil man ikke heller være i slutningen af livet og føle, at jeg har levet livet, som jeg godt vil leve det, og været omkring mennesker, som jeg synes var inspirerende. Og, og du vil igen det her med penge. Altså, jeg ved jo godt, at det behøver ikke at handle om penge. Det jeg bare oplevede, det er, at som regel dem, der er fritænkere, tør at tænke ting tænk på en anderledes måde, har energien, har drivet, de tjener som regel. Altså, der er som regel en sammenhæng mellem, at, at man så tjener man skulle nok nogle penge, eller har ligesom styr på nogle facetter i sit liv, ja, ja. som man normalt ikke ville have, hvis man bare sad derhjemme og var deprimeret. Ikke at dem, der sidder derhjemme, vil jeg selv sidde derhjemme og være deprimeret. Men det er jo ens, også, i at også ens eget ansvar at, at komme ud af det sted, man er i sit liv, hvis man ikke er tilfreds, tænker jeg. Jo, men jeg, jeg, jeg er enig med dig. Det, der er bare er vigtigt, det er, at der er et stort element. For jeg kan mærke, at dem, der bare styrer, altså, altså hvor penge mm. i sig selv ja. er målet, er for at bruge et jysk udtryk, super træls af mennesker. Mm. Øh, hvor at, at du har en vision om at bygge nogle ting, rent faktisk for at gøre en forskel, og det er det, der er drivet. Så hvis du putter alt dit drive i, så skal det nok blive en god forretning. Ja. Men det er jo ikke det, der har været drivkraften. Det har jo været at gøre en forskel. Ikke? Ja. Og jeg synes, at de her to typer mennesker, der er en verden til, til, til forskel på dem. Og jeg tror også, at dem, der er styret af det her med, at det bare handler om at lave mange penge, de helt aldrig nogensinde opnår en eller anden form for lykke, fordi det handler om, så skal du have en større Mercedes, du skal have et større hus, og du måler dig, altså du, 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 du tror rent faktisk, at den måde, at verden ser dig på, det er ud fra, hvad du kan præstere, ikke? altså det, hvor stor din bil er. Og problemet er, at hvis det er den linje, du kører ud af, ikke? der er altid der har en større jagt. Altid. <laughs> og så kan du godt se, så, bliver, så når du aldrig helt det her tilfredsstillelsespunkt. Du gør det en kort periode, fordi så er du blevet rigere end din omgangskreds, men så finder du en ny omgangskreds, og så er du op på et nyt level. Ikke? Og det bliver sådan en konkur mærkelig konkurrence. Ikke? I stedet for, at man et eller andet sted starter med at finde ud af, jamen, altså, hvordan er jeg mest tilfreds som person? Ikke? Altså, hvad, hvad er det egentlig, jeg gerne vil her i livet? Man kan, man kan fornemme det med det samme, når, når, man, når man står foran sådan en menneske, kan man ikke? Altså sådan, eller hvordan er dit jo, i forhold jo, til det? Jo, men altså, du kan fornemme det meget hurtigt. Altså folk, som starter med at fortælle om øh, enten, hvor mange penge de har, eller hvor stor deres lejlighed er, eller ja. hvilken bil de har. Det er som regel ikke de mest interessante personer. Ikke? Så går du i en stor cirkel udenom? Nej, det, du går bare død i det, ikke? Ja. Øh, men, men, men for at vende tilbage til det, du sagde før, jeg, jeg tror ikke, der er noget galt i, at man at man sådan rydder op i sin, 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 sin vennekreds en, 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 en gang imellem. Øh, men, men, men på den bekostning af, at selvom du har kendt en person i 20 år, at hver gang, at du er sammen med den person, at du går derfra og føler, at personen har låtet dig med så dårlig energi, ikke altså hvor det hele er brok og tale om negative ting, og ja. så videre, ikke? Så er det også sådan lidt, hvorfor altså, hvor fanden skulle du så have en relation til vedkommende? Ja. Altså, jeg synes, man, man, skal, man skal prøve at omgive sig med nogen, der sådan kan løfte en i alle, hvor man også selv kan være med til, og altså, hvis, man, hvis man er i det stadie, og lidt ligesom vi sagde, det er jo ikke sådan, at hvis en, en, en ven har det dårligt, at man ikke skal hjælpe, det skal bare ikke være, hver gang man mødes, ja. at det egentlig handler om, hvor fucking livet hvor hårdt livet er. Lidt ligesom vi snakkede om før, ikke, at øh, sidste gang, jeg var her, ikke, at jeg jo mener, at når du er født i Danmark, så har du vundet i lotto. Ja. Vi skal bare finde ud af, hvor stor en skal mindre, ikke? Ja. <laughs> har du selv måttet rydde op? Øh, I din vennekreds? Jamen, det, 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 det er jo bare noget, der sker sådan stille og roligt. Øh, jamen, jeg tror... Altså, det der jo også er, det er jo lidt... Altså, det er også den her erkendelse, jeg sådan er kommet til i, i livet, om hvad, hvad fanden jeg egentlig gerne vil med mit eget liv, ikke? Øh, hvor det jo egentlig bare er, at de mennesker, og det kan jeg også se, når, når, når vi sidder og planlægger fester og sådan nogle ting, ikke? Øh, hvem, hvem tager man med, ikke? Og det er jo for folk, der kan bidrage, mm. bare sådan rent mentalt mm. til, at det bliver en fed fest, ikke? Ja. Øh, Og så, så tror jeg egentlig bare, at det kommer jo bare... Sådan stille og roligt. Jeg tror ikke, det er noget, hvor jeg sådan sidder strategisk og kigger en venlæst igennem og siger, du er ikke væk. Mm. Jeg tror mere, det sådan kommer, at man bare ikke bibeholder den, øh, den kontakt. Ja. Fordi det, det bare ikke bidrager med noget øh, godt. Og det, det er jo også. Er, øh, det er jo også, at hvis du bliver påvirket i en negativ retning andre, jamen, så er det jo også, altså, altså det trækker du også selv ned mentalt, ikke? Mm. Så er jeg ikke dukket op til dine fester nu. Jeg er blevet inviteret to gange. Jamen altså, hvad du, du, altså, to du, små børn, ikke? Ja, ja, altså, jeg, men altså, kæft, du, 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 du er lovlig ja. undskyld. Ja, altså, nu, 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 hvad hedder det, nu holder vi vores næste store i, i september. Så, okay. hvad hedder det, forhåbentlig så der jeg, snart. Der har jeg god tid til. Ja. Så det, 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 det bliver vanvittigt. Det bliver, øhm, vi er jo vi gået i gang med en ny bog, ja. øhm, som øh, vi vil være ved at være færdige med i september. Så det fejrer vi samtidig med, at vi så fejrer Nicolines 40-års fødselsdag. Mm. Hvor meget må du tale om den bog? Jeg må tale rigtig meget. Mm. Hvad kommer det til at gå ud på? Jeg ved det jo godt lidt, men, ja, nej, men jeg stiller øh, dumme spørgsmål <laughs> <laughs> Nej. Øh, jamen, den... Øh, den den kommer til at gå på øh, noget, som et eller andet sted har, har irriteret mig længe. At, øh, altså, jeg har jo ADHD, og jeg synes, at den måde, vi øh, ude i samfundet adresserer ADHD, er, er helt forkert. Det bliver hele tiden omtalt, som om det er en lidelse, øh, som om det er en sygdom. Øh, vi, øh, vi vil hellere medicinere folk. Øhm, og jeg kan også sagtens forstå, at altså det her, bare for folk ikke misforstår jeg kan sagtens forstå, at rigtig mange med ADHD øh, tager retalin, fordi ellers ville de ikke kunne fungere i den struktur, der er derude. Ja. Men, men jeg synes, at vi skal begynde at snakke om noget helt andet. Øhm, og jeg tror, grund til, at vi ikke har snakket om den vej før, er fordi, vi jo rent faktisk har en samfundsstruktur, der er sådan, at hvis du siger, at det samfund er samfundets skynd, så er du bare en forkælet møgeunge. Altså du kan se, og bare for folk ikke tror det, så er jeg ikke en sølvpapir og jeg er heller ikke en ekstremist, når det kommer til corona, men det er bare mere for at sige den retorik, man mange gange bruger på offentlig plan, for at undgå, at systemet bliver kritiseret, hvor mm. man bruger der ikke, altså samfundssind, ja. altså, fordi så, så, så er det jo sådan lidt, hvis du siger noget, der er forkert, så er du ikke samfundssind, ikke? Mm. Og sådan har vi det også lidt, at hvis du kritiserer samfundet. Men, men, det, jeg godt kunne tænke mig, det er bare ligesom at udfordre de rammer, vi har. Fordi at jeg ved fra mig selv, at hvis du sætter mig i et klasselokale, så kommer jeg aldrig, aldrig, aldrig nogensinde til at lære noget. Men kommer jeg i nogle andre rammer? Altså, hvis du sætter mig i et rum med et par høretelefoner og noget klassisk musik, så kan jeg have et hyperfokus så har vi fået, øh, hvad hedder det, vi skal blandt andet, øh, når vi har, nu har hygget os på, på, på Mykonos, så, øh, så, skal vi til... bliver øh... skal råd nummer et, har du ADHD, så tag en luksustur på til myggen <laughs> ja, absolut. <laughs> Nej, men så skal vi til Barcelona, ja. hvor vi har fundet en skole, som ikke er en specialskole, hvor det rent faktisk, for at blive optaget, så kræver det, at du har ADHD. Okay. Og, og, og det, jeg jo synes, der er interessant, det er... Lad os det er an... Sådan en ADHD-X-mand? Ja, ja, jo, <laughs> men, jo, men, jo men, men, men prøv at Den vil vi gerne ned øh, og interviewe dem dernede. Og det er også mere for, at når folk herhjemme siger, nå men, hvordan skal vi gribe det her an? Så bare sige, det er ikke svært. Der er en model her. Copy-paste. Ja. Øhm, og så for at gøre... Bogen med at spise lige, så skruer vi den sådan over, over mit liv. Æh, fordi at man kunne ligesom sige, at ADHD har jo været min kryptonite gange 100. Mm. Og så vil jeg jo egentlig gerne have, at når folk læser det her, de kan sige, okay, mit liv har ikke været så fucked. Og hvis han kan finde ud af at vende det om, jamen, så er der også ting her i, jeg kan bruge. Også selvom altså, selvfølgelig, at der er jo ikke er en ADHD-hjerne, der er ens. Men grundlæggende, så tror jeg, at øh, folk vil kunne få en helt del ud af det. Du tager ikke Ritalin? nej. Hvordan håndterer du så din ADHD? Hvad, hvad har du lært omkring jo, men, jamen, det, altså, dig? Jeg har jo taget Ritalin. Ja. Jeg, jeg tog Ritalin i fire år. Hvad gjorde det? Jamen, det gjorde jeg i starten, troede, at jeg havde fundet svaret på alle mine problemer. Jeg kunne pludselig begynde at være normal. Så du gik fra hvad til hvad? Jamen, jeg gik jo fra, at jeg pludselig godt kunne sidde med, ned i store grupper og, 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 og så videre. Men jeg begyndte jo bare... Det, der skete, det var, at det, folk betegner som tankemøller, mm. som rigtig mange med ADHD gerne vil af med, det forsvandt. Men det er var, jo det var også i det her tankemøller, alle dine gode idéer kommer. Og efter fire år, så tænkte jeg bare, jamen, hvis der er 5% af verdens befolkning, der har ADHD... Er der så ikke et eller andet helt galt i vores biologi, hvis 5% af os skal medicineres jo. for at kunne eksistere? Og så stoppede jeg. Og det var selvfølgelig en udfordring. Men så begyndte jeg at finde ud af, jamen, jeg er nødt til at finde en vej, hvordan jeg kan navigere i den eksisterende struktur. Fordi jeg, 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 skal, jeg skal ikke have medicin. Mm. Øh, vores søn har også ADHD, og han har heller aldrig fået medicin. Mm. Så vi bruger træning, vi bruger træning, og så bruger vi, hvor vi lige har et par dage, hvor vi ikke laver noget for at øh, fylde dorselbatteriet op igen. Jeg plejer at sige, at jeg er sådan en... Hvad er det, de hed? De der øh, dorselkaniner, det der. Ikke? Mm. På afetamin gange 100. Ja. Um, men det, jeg så har fundet ud af, det er, at hvis jeg har nogle dage, hvor jeg sådan lige reloader batteriet, så når jeg går derhjemme, så alt det her, der virker, fordi at normalt ens hjerne... Det, det, du skal forestille dig, det er, at... Det er blandt andet også derfor, at klasselokale ikke øh, fungerer særlig godt. At... Alle udforkommende lyde og ting, dem opfanger vi. Mm. Så det vil sige, i en klasselokal, det er meget muligt, at læreren stadigvæk er den eneste, der taler. Men der er jo altså nogen, der bevæger sig. Et lille host og alt muligt andet. Og alle de her signaler, dem, dem tager du ind. Det tager du også ind. Det er også derfor, at min søn ikke har en iPhone. Altså, når du sidder og squirreler alt det her lort, ja. det optager sindssygt meget plads. Det tror jeg, det gør for alle. Ja. Øhm, men, men det er at finde ud af, hvordan, at når du nu ved at at sidde på en café, at du overbelaster din, din hjerne. Og det er ikke sådan, at jeg siger, jamen, så lad være at tage på en café. Så måske lad være at tage fire møder i løbet af på en dag mm. på café. Ikke? Så, så, så det, jeg sådan sidder og gør nu her, det er jo, at hvis jeg har møder med folk, tag det på deres kontor eller hjemme hos mig selv. Mm. Fordi så kan jeg fokusere. Sørg for, at de her møder, jeg har med folk, ikke er mere end 45 minutter. Alle sådan nogle små elementer, ikke? Men det er også, at øh, øh, jeg er selv bonger ud på en ADHD-test. Jeg har altid haft den her fornemmelse af, at jeg kan tænke fire tanker på samme tid, som ligger sådan over hinanden nærmest, ikke? Tronet ud rigtig meget. Det er sådan, min, hvis, min mor, hun, øh, hvis man spørger min mor, om jeg er distræt, så vil hun sige ja, ikke? Fordi at, at, øh, altså hun kan stå og tale til mig, men hvis jeg har en tanke på noget, så interesserer jeg slet ikke, hvad er, hun siger, eksempelvis. Nej, nej. Så hvis der er noget, man synes, der... Igen, jeg er ikke blevet udredt, fordi der er halvandet års ventetid. Men <laughs> man kan selvfølgelig betale for det. Øhm, men det er ikke noget, jeg har, har lyst til at give 10-12.000 kroner for, eller hvad det koster. Men det her med, at hvis der er noget, man synes, der er interessant, har jeg læst mig frem til, så synes man det, altså, kan man virkelig fordybe sig i det. Ja, men, men, ja, men, men, men det er jo det, det kan, ikke? Det er det her hyperfokus. Og, og det er også derfor, at du ser, at rigtig, rigtig mange øh, øh, vanvittige iværksætter har det. Ja. Fordi du kan fordybe dig, og du kan blive ved og ved og ved. Altså, du bliver nødt til at skulle stoppe dig selv. Altså, du, du har ikke den her stopknap. Øh... Der er jo ikke noget mærkeligt i, tænker jeg. At, at, at kunne være hyperfokuseret på noget, man synes er interessant. Nej, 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 nej men, altså... men, men det er jo det, jeg siger. Det er jo strukturen. Altså, bare at du hører ADHD. De her bogstaver, det er jo af af folk. For de her bogstaver betyder jo alt det at neotypiske hjerner synes at irriterende ved os. Mm. Men, men, men det gør jo ikke stadigvæk, at der er noget galt med os. Øh, og, det, og det, der er interessant, det var, at jeg talte med en forsker. Det, det var altså stof til eftertanke, at i, øh, i Kenya, ja. der har man, øh, man fuldt der er sådan et normale no, folk, hvor at, øh, en stor del af det her normale folk har ADHD. Og dem af dem, der har ADHD, de klarer sig 100% bedre end alle de andre. Over det sidste 100 år, der er der så nogle af de her, fra, fra, fra hele det her folk, som er begyndt at slå sig ned i civilsbefolkningen. Øh, det, der er så er interessant, det er, at alle dem med ADHD, de klarer sig der 100% dårligere. Okay. Så det siger jo, at det er jo den eksisterende struktur, der er problemet. Mm. Øhm, og, og, og det, jeg jo, det jeg jo godt kunne tænke mig, det er igennem den her bog, ikke? nu så er vi ud, vi, skal også, vi fylder så bagefter fra Barcelona til Paris, hvor vi, har, øh, hvor vi mødes med nogle forskere, man har jo, en af de store argumenter for, at man skal tage medicin, er at ADHD er en dysfunktion i hjernen, men der har vi altså fundet nogle forskere i Frankrig, som siger, at det er kun en teori, ja. det er aldrig nogensinde blevet dokumenteret, det er en teori, men du ved godt, at ord skaber virkelighed. Ikke? Især hvis der er så god en økonomi i det, som der er i at sælge retalin. For du skal jo tænke på, at når folk begynder på retalin, så er det jo meningen, at de skal fortsætte med det resten af deres liv. Ja, det er en god kunde. Det er en fucking god kunde. Ja. Øhm, og og, og altså, retalin er jo faktisk det samme som amfetamin. Mm. Så det jeg, jo, det jeg jo godt kunne tænke mig, det er at sidde med nogle kreative mennesker og sige, jamen okay, hvordan kan man måske prøve at skabe en, en verden, hvor at, altså det jeg mener det er, hvorfor give nogen medicin? Det er meget muligt, at de kan fungere så på de her præmisser, men de, de kommer jo ikke med deres fulde potentiale, nu er de bare ikke forstyrrende mere. Hvorfor ikke skabe nogle rammer? hvor at de her og skolemæssigt kan gange 100. Ja. Det vil samfundet skulle også få meget mere ud af. Så på en anden måde tale ind i, at ADHD kan blive bedre at blive kontrolleret, hvis man bliver sat i det rigtige miljø, eller hvad? Jamen, altså for det første bliver det en positiv ressource. Altså, børn elsker jo at lære. Okay? Det kan jo ikke være rigtigt, at et sted mellem 30 og 50 procent af, af folk, der har gået i folkeskole, ja. har haft en dårlig oplevelse. Nej. Altså, hvis vi nu begynder at kigge ind i, hvordan man øh, øh, kan, kan imødekomme dem og stille nogle helt simple spørgsmål, ikke? Altså, nogle helt simple sandheder, ikke? Altså, hvem har sagt, at øh, folk skal kunne sidde foran en computerskærm i otte timer i et åbent kontorfællesskab fem dage om ugen, uden at blive komplet sindssyg, ikke? Ja. Altså, hvem har sagt, at børn skal kunne sidde stille i fem timer på en stol, uden at afbrøde? Mm. Altså, hvor er beviset på, at det er rigtigt? Ja. Jeg havde Marie Brikstof den her sidste uge. Øhm, hun, hun, siger jo, hun er psykolog. Hun siger jo blandt andet, at hun påstår, jeg ved ikke, om det er bevist, men at altså, man kan inducere et HD ved at bruge de sociale medier meget. Eller hvis du har, en, hvis du har Lidt ADHD, jeg ved ikke, der er jo forskellige grader af det. Du kan gøre din ADHD meget værre ved at bruge de sociale medier meget ved at sidde og swipe, fordi hvis din hjerne er tændt, som den er med ADHD, så tager du meget med ind. Så når du sidder og swiper, så er det sådan, altså, så er det, det, det overloading. Jamen, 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 jeg ved det rigtigt, fordi ja. at altså min hustru og jeg arbejder på ikke at gøre det. Og mit problem det er, at jeg styrer også min forretning fra det, ikke? Ja. Det, så. det er svært. Så jeg, jeg prøver at gøre sådan, at der ikke kommer nogen notification, medmindre det er arbejdsrelateret. Ja. Men jeg, jeg går ud øh, til noget skuespillertræning ude hos en, der hedder Sara Boberg, og så havde jeg nogle tekster, jeg skulle lære uden ad. Jeg synes ellers, jeg har en okay hukommelse, men øh, det kunne jeg slet ikke. Nej. Så lagde jeg min telefon væk i 14 dage, så begyndte det sådan at, at komme. Og det er også bare, fordi man sidder og tænker, okay, der der er en abe, der sidder og skider. Det er jo ikke en viden, jeg skal tage med mig. Nej. så, så det er det jo ikke noget... Men, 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 din hjerne opfanger jo alle de her ting ja. alligevel. Ikke? Og, og det, er ikke, altså, det er jo meget, meget sjældent, at du finder noget derinde, der er interessant. Altså, en til en korrelation... Altså, Udover ud det, du selvfølgelig ligger. Altså. <laughs> Jeg prøver jo at lægge video op, der skaber en eller anden form for værdi, kan man sige. Så, men, men, det, men det er fandme svært, fordi man, jeg kan jo se en til en, om jeg har haft en god eller en dårlig dag, versus hvor, eller hvor træt jeg er om aftenen, når jeg kommer hjem, versus hvor meget jeg har brugt i sociale medier. Altså sådan 100%. Jeg kan mærke, at mit velbefindende falder, hvis jeg begynder at bruge min telefon meget. Og du you ved, know, det er fucking skræmmende, ikke? Og jeg er bare sådan, altså mine børn er tre og fire nu, ikke? Der skal lovgives mod det der. Altså, det skal ikke være tilladt i de skolerne. Det skal ikke være, altså... De skal bare vække de der telefoner der. Sådan ja, de altså, vores hvor, hvor, hvor søn har ikke en iPhone. Nej. Han er 14. Ja. Og altså, han synes jo, det er top nederen. Men jeg, hvad jeg har fortalt ham... Altså, jeg kan, jeg kan jo se det på ham. Altså, jeg plejer at sige, at han er lidt ligesom en gremlin, ikke? Altså, <laughs> Hvordan uh, det? Jamen, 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 altså, når han følger sin træning, når han følger sin sengetid og sådan noget, ikke, Så æser han hele vejen igennem, ikke? hvis han har siddet og spillet Fortnite på sin computer, ja. kommet sent i seng, altså kommer helt ud af det, men altså så er han jo nærmest på bølgen til at være tilbagestående. Ja. Altså så, så, meget påvirker det hans hjerne. Ikke? Men hvordan får man folk, eller og ikke kun børn, til at forstå, altså også mig selv, det her med at sige, sådan, okay, hvis du bruger de sociale medier meget, du sidder og swiper, så sker der det her i dit liv du nu skruer ned for det, så skal, altså, man ikke have det visualiseret det, på det, en eller det, måde? det tror jeg absolut, du skal. Men, men, men det, der også er sjovt, det er, altså vores arbejdstitel på bogen, det kommer den nok ikke til at hedde, men den hedder rent faktisk Kanariefuglen i kulminen. Okay. Men, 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 det er også mere fordi, at den her bog kommer egentlig ikke, den, den tager udgangspunkt i det ikke? Men, men det, der er interessant, det var, at min hustru, hun var på et tidspunkt ude og og interview en, en, virksomhed, som øh, havde autister ansat. Og ham her, øh, øh, CEO'en derude, han sagde, det der var interessant, det var, at når de her autister gik ned med stress, så kunne han sætte sit ur efter det, så gik det omkring en måned, så gik alle andre ned med stress. Og det jeg tænker, det er, kunne det tænkes, at folk, der er det her sted på spektret, som folk med ADHD er autisme, at, at grunden til, at vi reagerer negativt, gør egentlig ikke, at det ikke også rammer neotypiske hjerner. Det rammer bare øh, hvad hedder det, øh, dem lidt senere, men på en mere udefinerbar måde. Altså, vi kan jo mærke det med det samme. Der ja. er et andet helt galt, og der kan vi gå ind og sige, jamen, det, altså, jeg kan gå ind helt klart og sige, om det er et klasselokal. Det, det, det stresser min hjerne. Det, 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 er en restaurant, hvor akustikken er røvet dårlig. Hvorimod er helt normale de mærker det senere som ondt i maven, som stress, som depression, ja. som angst. Hvor at at, at at vi egentlig skal tage de her... Altså, at der er så mange, og der er flere og flere, der slår ud på ADHD. Og grund til, at de slår ud, det er ikke nødvendigvis, fordi de, de har måske haft en, en, en mild variation af det. Øh, men grunden til, at man lægger mere mærke til det nu her, det er simpelthen fordi, at strukturen er helt gal. Ja. At, at det slår mere negativt altså, øh, ud. Altså, hvor det begyndte at blive et problem. Før der har det måske ikke været et problem, men det begynder at være et problem, og det er simpelthen rammerne. Mm. Og det er derfor, jeg tænker, at man skal begynde at stille helt klart spørgsmål om, om rammerne hele vejen igennem skolevæsenet, arbejdspladser ja. og generelt livsstil. Hvordan vi, vi lever vores liv. Hvad hvis sådan som udfører arbejdsopgaver? Er det, er det noget, du har været god til? At sådan, øh, sådan springe ting over, eller...? Ja, jeg er verdensmester i at springe ja. ting over. Altså... Hvordan, ja. hvordan, hvordan får du... Altså, har du nogle værktøjer til det? Hvordan du... Okay, du ved, du har de her tre opgaver foran dig, som du ikke gider, og din adhd hjerne siger, ah, nu gør vi rent i stedet for os. Det så er det sådan nogle ja. mærkelige ting, man gør, ikke? Ja, gør rent. Jeg har ikke OCD, så nej, der bliver ikke okay. gjort rent. <laughs> nej, men, nej, ved... nej, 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 nej. Ja, jeg jeg godt det at når det er til sidst altså, altså det der det der er lidt sjovt ikke, det er at mange gange så laver jeg ting i aller, aller sidste øjeblik så får jeg det også gjort. Ja. Men praktisk kærlig praktiske ting kommer aldrig til at ske. Noget der sådan er praktisk men jeg godt kan se en lidt idé i det, så det vil sige, at jeg kan godt se lidt idé i vores virksomhed. Ikke? Det synes jeg jo også er lidt spændende. Mm. Men, men det er stadigvæk, at det bliver ikke gjort på dagen. Nej. Det er egentlig, at jeg sådan, så, så, så er jeg nødt til at skrive det ned, og så tager jeg en dag, hvor det var sådan, og det er ikke en dag, jeg glæder mig til. Nej. Så, så, så er det, sådan lidt, det er så tur, ikke? Det, det er rent tortur, tur, men så får jeg det gjort, og nogle gange, når, når jeg sætter mig ned og får det gjort, så tænker jeg, det er egentlig Fyldt mere op i min hjerne, end den tid, det egentlig tager at løse. Ja. Og, og øh, Nicolino, synes jo, det var sjovt, fordi da jeg fik ideen om at lave klassiske koncerter, fra jeg fik ideen til, at jeg sad i Godmorgen Danmark, øh, til hele konceptet var lavet, to 14 dage. Lis Sørensen, hun gav mig en opværsmaskine. Den stod i vores køkken i tre år, før den blev sat til... Vi, vi bor tre mennesker i en lejlighed. Vi har et sæt nøgler. Altså, det er rent for, at det er ret smart, det her, ikke? Ja. Det er egentlig bare at ringe til ejendomsselskabet. Ved du, der redder os? Det er, at vi får hele ejendommen, den, den er i gang med at blive renoveret. Så nu får vi tilsendt nogle nye nøgler. Ja. Altså, det er sådan nogle helt fucking simple ting. Ja. Og det, det sker bare ikke. Man kan overtænke, hvor lang tid en opgave egentlig skal tage, ikke? Nogle gange, så skal man sådan sætte sig ned og så sige... Hvis, hvis jeg har lavet en videoproduktion for en kunde, og så klipper jeg det færdigt, og så sender de mig rettelserne, så tænker jeg, fuck, det er bare virkelig mange rettelser. Men hvis jeg, når jeg så tvinger mig selv til at lave de her rettelser, så tager det mig her halvanden time. Altså, I, sådan noget jeg havde sådan forestillet mig, det virker som om, at det tager halvanden dag. Hvorfor er det, man går ind og sådan overvurderer, hvor lang tid noget tager, når det egentlig... Altså, I, sådan, hvordan fanden bliver man bedre til at sige, sådan, okay, det her, det, det tager jo egentlig er langt. Jamen, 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 det, altså, jeg tror, at, altså, det er også meget som om, du har, har det så meget. Men, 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 men det, jeg ved, der hjælper mig, det er, at jeg er nødt til at have struktur. Ja. Altså, altså når, når, når jeg skal praktiske ting her i livet, så er det, at jeg skal sætte mig ned om morgenen. Jeg gør det rent faktisk, når jeg er over at træne. Altså, fordi der er jo ting, altså opvaskemaskinen, nøgler, det er jo ikke livsnødvendigt. Altså. Men der, der er jo ting, jeg ved, jeg er nødt til at få løst. Altså, den her uge, jeg, jeg, jeg er væk fra vores virksomhed i 18 dage. Mm. Og der er ting, som skal være på plads. Jeg, jeg skal sørge for, at der ikke mangler nogen ting ude i, i nogle af vores afdelinger. Og jeg skal sørge for, at alle små ting er, og, og, og det er jeg nødt til. Så, så, så der har jeg lavet en liste om den dag gør jeg det. Der tager jeg ud der. Jeg har samtaler med det. Ja. Øh, øh, og, og det der er det er når når tingene egentlig er kommet ind i de her kasser, altså i den her struktur, så så er det ikke så svært for mig. Nej. Men, men jeg skal jeg skal have om morgenen, hvor jeg har sat mig ned og sagt. De her ting. Og, og, og det der er det sjoveste, det er, når jeg sidder og laver de her ting. Ikke? Så når Nicoline for eksempel, altså før vi havde fået sat op den der opvasker til, ikke? siger, Men, hvad med opvaskeren? Så sådan, nej, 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 nej. Altså, wow, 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 don't fuck with the plan. <laughs> det, det, det kan jeg simpelthen ikke smække ind nu. Det, okay. kan, det, det kan jeg ikke. <laughs> det, er, det, det skal simpelthen være min egen hjerne, der føler, nu, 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 nu er jeg klar til det. Ja, det, det er meget mærkeligt. Hvad med sådan noget som frygten for at færdiggøre en opgave? Har du den? Den har jeg nemlig. Nogle gange så kan jeg være sådan bange for at, at, at starte eller gøre en opgave færdig. Det, det, det er sådan en mærkelig fornemmelse. Jeg ved, jeg ved, ikke, jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Men tror, tror du ikke, det måske kan være, at, at, at du så ikke ved, hvad du så skal i gang med? Jo, det er måske det. Hvad fanden er der så på den anden side? Ja. At gøre noget færdigt? Ja. Øhm, altså jeg tror jeg tror rent faktisk det kan også være, det kan være en Altså jeg tror jeg tror mit liv vil være fantastisk hvis jeg kunne finde en samarbejdspartner der hos CD. Ja. Sådan at jeg kommer op med ideerne, altså den kreativitet del, ikke? fordi altså du kan se det der klassisk for idioter vi lavede. Ikke? Det var en kæmpe succes. Men sådan at tage det ud... af det, og... det klassiske musik... Øh... Ja, ja, det var ja. Øh, bare sådan ganske... Altså, jeg... Det jeg fandt ud af, hvordan at jeg lærte bedst inde i fængslet, det fandt jeg jo ud af ved at sidde med et par høretelefoner, høre noget klassisk musik, mm. mens jeg sad og læste en bog. Ja. Og så blev jeg jo virkelig, virkelig fanget og draget af klassisk musik. Det er jo sindssygt fedt. Mm. Og jeg sad og tænkte, hvorfor fanden jeg aldrig havde været, altså, brugt krudt på det. Så da jeg kom ud fra fængsel, så tager jeg min hustru ind og ser Figurus Bryllup i det kongelige teater. Og, og, det skal lige siges, ikke en finger sæt på det, det er en super, super smuk opera, men en udfordring for mig, fordi du skal sidde i tre timer. Og jeg er ked af det, det taler, men jeg sidder af fucking noget lort. <laughs> uh, så man sidder i jakkesæt i nogle meget smalle sæder, som man har givet en formue for, og ude for jen kan man jo hverken få slik eller popcorn, du kan få dronningemand eller danskvand. <laughs> og så tænker jeg, altså jeg, jeg synes det er sådan meget, meget ekskluderende, fordi jeg synes det virkede egentlig bare som om kultureliten havde taget patent på, hvordan at klassisk musik skulle, skulle opleves. Og så tænkte jeg, hvordan kan det også være, at når jeg går i biografen, så får jeg et sted mellem 100 og 175 kroner, der kan jeg selv i den dårligste biograf i Palas sidde bedre end jeg kan i det kongelige teater, hvor jeg betaler betydeligt flere penge. Mm. Så tog jeg fat i øh, Ude i MovieHouse, ude i Hellerup, og altså det er jo øh, Rådsrørelsen for biografer i, i København. Der tog jeg fat i direktøren derude, og sagde, at jeg, jeg har en idé. Vi, skal, vi, vi laver en klassisk koncert øh, ude hos dig. Der, der er sådan nogle fløjelsæder, hvor man kan ligge ned. Og ude i Hansføje, der kan du altså både få rødvin, og du kan få champagne, okay. du kan få kanapéer. Og til bunderøv så meget der kan du få sig og altså popcorn og slik. <laughs> så der er noget til alle. Og så kan man så ligge ned og så nyde det. Og så tænker jeg, den skal ikke være mere end et timer i et kvarter. Og så har jeg et løbehold. Jeg tror også, de har inviteret dig med nogle gange. <laughs> det der med småpang. Så, Som hedder de tre måske 20. Hvor at, øh, det er egentlig vores fælles ven, Anders Bav, som ja. skulle i god form. Så jeg tog hele vejen fra Amager, og så løb med ham ved, ved Søerne. Og han bor der ikke mere, men vores løbehold er fortsat. Vi mødes hver onsdag kl. 8, og så løber vi 3,7 km og kører lidt armbåndinger om mavebåndinger. Uh, og der har vi fået nogle ret interessante mennesker med, men uh, der havde jeg uh, en sindssygt dygtig sanger, som hed Isabel Svartsbak, som er operasanger også. Og så havde jeg Adam, som på det tidspunkt var koncertchef inde på det Kongelige Teater. Og dem fremlagde jeg så uh, min idé. Og så fik vi sat det op, at Isabel og så en kvartet skulle spille, og så havde vi visuelt på, på skærmen. Hmm. Og så lavede vi næsten to udsolgte forestillinger, uden folk havde et program. Det eneste, de havde hørt, det var, at jeg sagde, det blev pisse fedt. Det er klassisk musik <laughs> i et kvarter, og I kan få slik og popcorn. <laughs> Ikke? Og, og, og det var pissegodt, godt. Og, men, men efter det, der kunne jeg jo godt have brugt en med OCD, der havde sagt, vi har lavet proof of concept, det skal vi jo have solgt til hele resten af landet, ikke? Ja. Men så er min hjem bang, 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 alle mulige andre steder, ikke? Og der kunne det være meget rart, at der er en, der siger, men prøv, så lad mig tage mig af det her, mm. Hvordan går det med dit, uh, dit uh, no alcohol? Og det går fint. Mm. Æh, er det, du, kan holde den? Ja, ja. Nå, men, jamen, jamen, jeg er ingen gang, jeg er ingen gang der, hvor jeg savner det. Mm. Så, så, altså, det, det er ikke sådan noget, hvor jeg skal tage mig selv i at sige, at og det kunne også være rart. Ja. Fordi at... Øh... Du er blevet stærkere i din overbevisning omkring alkohol? Jo, jo, jeg, yeah, I men... I mener, det, det, jeg tror egentlig meget, at det er proof of concept. Altså, jeg kan jo mærke, hvordan... Altså, jeg har jo aldrig, min krop har aldrig haft det bedre end nogensinde. Altså, jeg, jeg er 52. Jeg er i mit livs bedste form. Ja. Øh, øh, og det skal siges... Jeg, jeg, jeg skal, være ærlig. Øh, Æh, de, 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 den, den der, den der tv-serie, som, øh, som vi var oppe og lave i, øh, i Sverige, der, der var der en scene, hvor jeg skulle komme nøgen ud af en sauna. Okay. Altså, jeg var ikke helt nøgen. Altså, det, jo, det kommer til at på film, at se ud, som om jeg kommer ud nøgen. Jeg, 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 jeg havde et par shorts på. Og det er sådan en øh, super lang black bar. Ja, ja, ja. ja, ja Nicolini synes det kunne have været sjovere, at jeg kom ud nøgen. Men, øh, og min søn, han var rigtig glad for, at jeg ikke skulle gøre det. Det syntes han var fucking pinligt. Øh, men... Øh, men men det, så er det jo skåret granit, hvilken form du er i. Ikke? Ja. Så, så altså jeg, jeg blev tilbudt rollen der i, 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 i januar måned, og, og vi skulle skyde i april. Så jeg to tre måneder, hvor jeg kun levede af kød og grøntsager. Mm. Og så. Øh... Hvad gjorde det ved din hjerne? <laughs> Fantastisk, altså. altså... Når du kodder når du ud, øh, hvad hedder det, raffineret sukker. Ja. Æh, jeg, jeg kunne også mærke det, altså det er heller ikke pasta og så videre, jeg kunne virkelig mærke det i min led. Ja, det har jeg, jeg også. Øh, altså jeg lavede, jeg lavede en kombination. Jeg kørte, øh, kørte styrketræning, jeg træner en muskelgruppe hver dag, Æh, 10 øvelser, Æh, 4 sæt, 20 gentagelser, lav vægt, og så kombinerede jeg det med noget... Så ikke til failure? Hvad? Ikke til failure eller hvad? Eller til... jo, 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 men, men altså, hvor den lå omkring, altså, at du kunne tage 20, ikke? Ja. Men, øh, men ikke med så meget vægt på. Og. Okay. Og det gjorde også, at du begyndte at tage øvelserne meget mere rent. Jeg arbejdede rigtig meget med min vejrtrækning. Så blandede jeg det sammen med noget yoga også, og noget pilates, for at, at, at bruge musklerne på, på en lidt anden måde. Og så kørte jeg egentlig bare kød og grøntsager. Og så en læge, jeg kender en funktionel medicin, han sagde... Bulleck? Ja. Prøv at, hvad hedder det, fast. Og jeg var jo af den overbevisning, at hvis du fastede, altså bare mere end det her normalt intermittent fasting, fordi det gør jeg også, men at hvis du fastede i 48 timer, at du så ville begynde at hvad hedder det, muskelmasse. Ja. Men der sagde han nej, hvis... Det er faktisk først efter 72 timer. Og mm. så tænker jeg, nå okay. Fordi han sagde, at dengang vi løb rundt ude på savannen, der, der gik vi jo først efter mand, og vi ikke havde mere. Ja. Så der var det jo vigtigt, at ens energibniveau var oppe. Og det må jeg give ham ret i. Altså, jeg troede først i starten, at 48 timer uden at spise, det ville blive hård. Mm. Men jeg så egentlig bare for at have en vandflaske ved siden af mig. Og så kunne jeg godt se, at altså, det brændte rigtig meget. Og det gjorde jeg sådan i starten af forløbet, også bare mere for at se. Fordi hvis det nu fuckede noget op, så ville det være lidt dumt. Altså, hvad, op... tit, hvad tit gjorde du det? Ah, nej, nej, jeg gjorde det én gang. Ja. Okay, okay. Og så ville jeg gøre det lige op til scenen. Ja. Øhm, og så lige et par dage før scenen, så gik jeg i gang med at faste igen. Og så har jeg hørt fra, at, at bodybuildere, de har sådan nogle cheat codes, inden de går på scenen. Så der var den her kvindelige bodybuilder, som øh, jeg vender med på Instagram, øh, som øh, jeg skrev til. Så siger jeg, jeg har hørt, at inden I går på scenen og så videre, at så spiser I på en helt anden måde, som måske ikke er logisk, for at få et meget bedre pomp." Og så sagde hun, ja, ja, hvor, hvor, hvor er du henne nu? Så sagde hun, altså, jeg har, jeg har kørt kød og grøntsager øh, i, i, tre måneder. Det er sådan her, jeg træner. Øh, og altså, jeg tror, klokken var fem, da vi talte i telefon for ham sammen. Så, sagde jeg, her klokken seks, så har jeg fastet i 30 timer. Så sagde han, fint. Så klokken 6, så spiser du 300 gram pasta og 200 gram kød. Og jeg var sådan, pasta? What? Så, så siger hun, luk nu røven, jeg styrer på det. Og jeg satte bare op i min hovedsæt, hvis det her får gået op, så altså finder jeg at slå hende hjælp. Altså, jeg, jeg var bare sådan lidt. Okay, altså det, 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 det har ikke ikke sammen i. Kom modbørst så helt blødt. Ja, ja, men altså bare sådan kom op og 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 en rasmusklum. Uh, nej, men uh, og så siger hun og så stopper du med at drikke væske. Så tre timer senere, altså jeg havde min seneskud at skyde klokken ni om morgenen dagen efter. Ikke? Så klokken ni om aftenen, så uh, spiser du en halv pak riskiks med marmelade og peanut butter. Jeg var så lidt. Altså alt i min hjerne sagde bare, at det her, det kan bare ikke blive godt. Så jeg gjorde det, at jeg spiste det her klokken 6, så klokken 7 gik jeg ned i træningscenteret, så sad jeg lige 30 minutter på en spændingscykel, kørte lidt jern, gik i sauna. Så spiste jeg så de her riskiks, og det er så uden væske. Og så om morgenen, så stod jeg op klokken 6, så gik jeg ned og trænede igen. Og så skulle jeg spise den anden halv pakke riskiks, der skal der altså bare lige siges, at øh, der skyldte jeg min mund i vand. Altså, jeg var nødt til at skylde den i, i, i vand. Altså, ja, ja. riskiks og pinabotter, og har ikke drukket i 12 timer, det er og en fucked up kombi. <laughs> um, og så skulle jeg så klokken 8 drikke 5 cm vodka. Fordi det, det gør åbenbart, at du lige får det sidste pump. Ah, okay. Um, og så skød vi så, altså, så skød vi så faktisk først scenen klokken, klokken 11 jeg kan huske, at altså, jeg, stod, jeg jeg blev også rive. Ja. Altså, jeg, jeg, jeg tror aldrig nogensinde, jeg har været så hakket før i mit liv. Så det, det virkede faktisk. Og lidt fuld. Uh, nej, nej men, men det var sjovt. Uh, alkoholen påvirkede mig. Ikke? Altså, okay. ja, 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 ja. Fordi jeg tænkte også, altså når, når jeg er nede på væske, når jeg er nede på mad, så burde den ramme mig rimelig hårdt. Men nej. Nå? Men uh, jeg skal vise dig, senere. Ja. Uh, jeg havde fået en... Uh, der var sådan et... et, et, et hvad et morgenbuffet, der hvor vi skød, vi, vi skød det på et hotel i Helsingborg, ja. den her scene. Øh, fordi først, det, det første af serien, det skød vi i Stockholm, og så det her sidste, det skød vi så i Helsingborg. Øh, og så på det hotel, hvor vi skød det, der var en morgenmadsbuffet, hvor jeg bare havde losset op på, fordi jeg var så let min krop må godt få et, et, et break efterfølgende. Og så har fået en runner til at tage det op, så det egentlig bare var deroppe, hvor vi, vi filmede. Vi filmede op i sådan et spa-område. Ja. Uh, og så kan jeg huske, det vi havde skudt scenen, så var det sådan, Nå, okay, er I klar til den næste scene? Så Ej, det er vi ikke. Jeg skal lige have 10 minutter. På de 10 minutter, altså der nåede jeg jo æde syv pandekager. Uh, jeg spiste en croissant. Jeg spiste en kanelsnegl. Jeg spiste en cookie. Jeg spiste fem riskiks med skinke. Og bacon. Uh, <laughs> jeg spiste uh, havregrød med, hvad hedder det, alle mulige frugter. Jeg spiste, uh, hvad hedder det, uh, hvad hedder det uh, med granola. <laughs> alt sammen på 10 minutter. Og det, det vildeste var, at da jeg så kommer ud, så heldigvis den næste scene havde jeg så badekåb på. Eh? Men alt blod løb simpelthen til maven. Så jeg, jeg, sad simpelthen og frøs, selvom vi rent faktisk var deroppe. Ah, okay. Det Fordi blivet alt mit blod simpelthen bare var gået dernede. Okay, ej, ja, det, ja. ja, det var Det var en ret spæsere oplevelse. Base, er godt. Altså, jeg, jeg startede på det igen her, for men det, er det jo ikke faste, det er jo basically bare restricted eating, ikke? Altså, jeg spiser ikke fra, er det fra klokken 6 til klokken 12. Fra 6 om aftenen til 12 om eftermiddagen. Nå, ja, ja. Øh, jeg, altså, du ved, jeg havde jo glemt, hvor godt det var. Jeg har bare fået sådan en ro i kroppen. Altså, det, det er svært at forklare det, men det, det er bare sådan en ro, man får. Ikke? En ro i maven, en ro i kroppen. Øh, kroppen skal lige vende sig til det. De første par dage, når man går fra ikke at gøre det, til at gøre det, er mærkeligt. Altså, der skal kroppen vende sig til det, har jeg i hvert fald oplevet. Men jeg er så nødt til at bryde den, når jeg... Nu er startet til crossfit igen, ikke? og du ved, alle, der går til crossfit, kan jo godt lide at snakke om, at de går til crossfit. <laughs> men, det, øh... det, det er lidt det samme som at være veganer. Ja. <laughs> men, men der vil jeg godt performe godt, når jeg er derovre. Så hvis jeg har øh, et morgenhold, for eksempel, så bryder jeg den. Altså, så spiser jeg havregryn eller et eller andet lidt koldhydratsagtigt en time inden, for så kan jeg mærke, at jeg har mere at give af. Men jeg tror, hvis jeg havde siddet styrketrænet, for eksempel, eller skulle løbe en tur hvor der ikke var nogen omkring mig, som man konkurrerer lidt med, så tror jeg sagtens, jeg havde holdt fasten. Jeg kan mærke, når jeg lige... Men det er jo også... forskelligt skal det for personlig personer, hvad, hvad man træner, og hvordan man gør det, og sådan noget, ikke? Men, men jeg har faktisk... Jeg har faktisk begyndt... Og det kan jeg se, giver mig lidt. At, fordi jeg har jo i... I overvis, bare, Jeg træner jo klokken 5 om morgenen. Ja. Hvor jeg har kørt intermittent fasting. Mm. Men... Øh, men jeg kan se, at hvis jeg om morgenen, inden jeg går derop, så tager jeg en... Jeg kører sådan nogle... Øh, hvad hedder det? Pelselrejer. Ja. Du kan få den på frost. Ja. Har du set de der, der er De forkogte. Ja. Øh, du tager bare, hvad hedder det, lige heller skyller med noget lunken vand, putter noget citron og noget havsalt på. Hvis jeg spiser sådan en pose og to riskiks med peanut butter, inden jeg går over, så kan jeg altså mærke en signifikant forskel i præstationen til det bedre? Eller? Til det langt bedre. Ja. Fordi normalt har jeg ikke rør. Altså, jeg, jeg, jeg spiser jo ikke gris normalt. Men de der riskiks der, de kan jeg altså lige kopper der trække. Og den der bog, der hedder The 4-Hour Body, af ham Tim Ferriss der. Øh, han har også skrevet den der The 4-Hour Work Week, men han har så lavet en bog med The 4-Hour Body, fordi han er sådan en ultra biohacker. Han er 10 år gammel eller sådan noget. Der er også forskning, der peger på, at hvis du spiser proteiner 30 minutter før du træner, så taber du dig mere altså super mærkeligt igen ja. det er bare en jeg har ligesom hævet ud for den bog der så er der være med at, at blame mig derude men, nej nej nej, nej. Jamen, men, det, men men det er jo også altså det er også men det er også en af mine projekter jeg synes jo det kunne være fucking fedt at lave en helt gratis YouTube kanal hvor jeg har en, en fucking ernæringsforsker altså en hvor folk altså der er ingen doubt om hvad den mand skulle vide ikke? Ja. Hvor, så tester vi proteinpulver fordi at det, det, altså, jeg, jeg, jeg kører ærteprotein. fordi det, det er ja. jeg at skulle være godt, og der er færre tilsætningsstoffer, og det virker godt. Ja. Men det kunne da være meget fedt, fordi mm -hmm. når du, altså, du kan jo ikke læse, altså, hvis du ikke hvis du fucking ikke er biokemiker, så kan du fucking ikke læse dig frem til, hvad der står bag på de her produkter, og hvad der er godt. Altså, der er bare en masse E-numre, osv. Altså, min holdning til det, der er ærdeprotein, er klart det bedste. At jeg skulle begynde begyndt at være sådan lidt proteinpulver har intet at gøre i vores krop. Vi skal spise mad. Altså, jo. vi skal spise æg. Æg, æg, æg. Og jeg spiser, jeg spiser fire pakker æg om ugen i øjeblikket. spiser så mange æg, jeg tror, vores krop har lettere ved at omsætte rigtig mad, end et eller andet pulver fra Kina. Altså, det er sådan... Men, men det, det, jeg mener, det er, det kunne sgu da være meget fedt at få det testet. Ja. Al altså, for de her ting til, altså sådan, fordi jeg synes jo, at det edder rømme svært, og vide lige præcis, hvad der virker. Men prøv at tænke på, hvis du havde sådan en helt for dummies, ja. altså også, Jeg sidder også mange gange og tænker, de der proteinbarer, om øh, altså virker lortet overhovedet? Nogle af dem? Æg? Det er lort. Jamen, jamen, altså er det godt, eller er det skidt? Og, ja. og der kunne det bare være fedt, hvor en siger, det der, det der, det der, det der. I skal kigge efter det der. Hvis der er det der i, jamen, der er så tager jeg det med i biografen, hvis det er fordi, I ikke vil have en sneakers. Ja, lige præcis, ja. Uh, uh, der, så, der, der, der synes jeg, der har det sin berettigelse, ikke? Altså, uh, hvis, man, hvis man har svært ved slik eller sådan noget, fredagsslik for eksempel, så spis en proteinbar i stedet for... Altså, men det jeg kan også forstå, at folk end er for, forvirret, ikke? Fordi oppe i mit træningscenter, der sælger de Red Bull. Red Bull, det er fucking mere skadeligt end Coca-Cola. Yeah. Og jeg ser nogle af de der store trunter, der, der kommer derop ikke? Altså, mm. inden de starter med at træne, så har de en Red Bull, de har en proteinbar, øh, øh, ikke? Ja. Og så sidder de på det, jeg kalder sofa ikke? ikke? <laughs> og så læser de hendes verden, ikke? Og så spiser de endnu en protein bare, ikke? Og så går de ud og får sig et godt måltid, ikke? Fordi det er de fortjent, ikke? og <laughs> der er mange af dem, ikke? Og jeg tænker, det er jo, det sådan, ikke? Hvor at, at, altså, jeg synes, det er sjovt at træne, men så sjovt synes jeg jo heller ikke. Og derfor så kunne det være fucking fedt, at der var sådan en helt simpel guidelines, også, ja. og, også, der er så mange test, du kan købe derude. Og så ligesom, for fucking, altså, virker det? Altså, virker det at få lavet en afføringstest? Mm. Virker det at tage det her? Altså, have en ude på sidelinjen, som ikke er biased eller noget som helst, som bare kan gå igennem. Altså, vi tager en specialist for hver ting og går igennem. Det kan være, at vi skal lave en ny podcast. <laughs> altså. Hvad var det, jeg læste? 95% af alle mennesker, øh, efter de 35, de, de oplever ikke at sprinte. løb så hurtigt, de kan. Resten af deres liv. Er det ikke sindssygt? Ja, det kan jeg ikke relatere til, at jeg aldrig kunne sprinde sig. <laughs> Nej, men fordi, jeg så, en, jeg så sådan en undersøgelse, det var sådan en YouTube-video, men det var en eller anden forsker, der pegede på, at du kunne hæve din øh, øh, HGH, Human Growth Hormone, ja. med sådan noget 200 eller 300 procent igen. Jeg kan ikke huske det, det tal, men det var sådan et eller andet op i de 100 procent, ved at du øh, lavede intervaltræning med sprint. Altså, det er vildere og sprinte intervaltræning. Altså, du, du får større muskler af det, versus at, at injicere dem med et eller andet syntetisk. Altså sådan, at sprint kan få vores muskler til at vokse. Det er ret vildt, ikke? Altså... Jo. Øhm, jeg ved ikke, om jeg kan... Det kan være, at jeg skal finde det her link til den der undersøgelse, eller noget andet. Men jeg er også okay, fuck det, mand, jeg skal til at sprinte igen. Jo, så skal vi... Vi skal jo bare have... Altså Prøv, prøv at se, om de har et link til... Fordi der, der er jo sådan nogle sprintprogrammer. Ja. Altså, hvad, hvad du kan gøre på, på, på løb, ikke? Altså, var, jeg tror, det var... Du arbejde op, så du kunne køre 8... 8 gange sprint af 30 sekunder. Så 30 sekunder full on, gå. 30 sekunder full on, gå. Det skulle gøre men, 8 men, gange. Men hvor, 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 hvor lang de der pa pauser så skulle være i, ja. i, imellem? Ikke? Kan de tjekke op på? Ja, ja, ja. Men det var sådan, okay, det er svært det der. Ja, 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 men absolut. Men, men det der er, det er jo også det her, jeg mener, der er jo en eller anden. Altså, jeg begyndte jo at træne, da jeg var 48. Ja. Og det var rent faktisk bare fordi, jeg bare, sådan, bare kunne begynde at mærke sådan lidt, at noget af min hud var sådan lidt ad. <går> <går> Nå, <Nej, går> men, du ved sådan lidt, at jeg begyndte sådan at, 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 at føle, at der var muskler, jeg ikke kunne spænde, hvor det bare sådan var løs hud. Ikke? Okay. Og så sad jeg bare sådan og tænkte, jamen, altså, jamen, jeg tror også, at min mor, hun arbejdede på et plejehjem, da jeg var lille. Ikke? Okay. Jeg synes, det var fucking ubehageligt at være der. Uh, uh, ikke fordi de, altså de gamle mennesker var super søde og så videre, okay. men du var bare sådan lidt, prøv at tænke dig at ende dit liv her. Ikke? Altså, de, de sad jo bare og ventede på at skulle dø, ikke? Ja. Øh, Og jeg har bare altid tænkt på, sådan vil jeg ikke være gammel. Nej. Og så tror jeg bare generelt, altså for at vende tilbage til strukturen, jeg tror simpelthen, vi bruger vores krop helt forkert. Altså, vi er jo ikke lavet til at skulle sidde så meget ned, som vi gør. Nej. Og derfor tror jeg i hvert fald, når du kommer op, altså jeg tror, man skal gøre det hele livet, mm. at, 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 at hvad hedder det, være aktiv, og jeg synes, at man skal bruge meget mere krudt på det i skolen, at du skal have meget mere bevægelse. Mm. Der stå, og igen, det er heller ikke 100 prøv, men at der laver en eller anden undersøgelse af, at du lærer bedre, hvis du er i bevægelse, mens du lærer. Ja. Øh, men, og så, så kan jeg huske, at jeg havde læst om Alexander... Det kører sådan en omgang af Pythagoras og CrossFit-team der. <laughs> jo, jo, men... men... Der er jo på husen <tryk> Hvad tror 2 plus <laughs> øhm, Nej, men øh, hvad hedder det? Øh, jeg kan huske, at jeg har læst om Alexander den Store, at han havde en general, der først trak sig fra slagmarken, som øh, jeg tror, der var 72 år. Men, men, men hvis du bare... Ja, <laughs> nu... og, og det er en tid uden øh, antibiotika og sådan noget. Så det er godt, ja, godt, ja godt. Jo, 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 men altså... Og det kan også godt være, at det er et sært tilfælde, men uanset hvad... Øh, fordi jeg ved jo godt, at... Der var ikke penicillin dengang, og, og så videre, så videre. Men, ikke desto mindre. Hvis du er 72 år, ikke? vi er ret enige om, at der ikke var karbon dengang. Ikke? Så den der brynje, han har haft på, ikke? den har i hvert fald været mere end 10 kilo. Ja. Og det må man nok også antage, at hans, hans svær har nok også været deroppe. Ikke? Ja. Og så et skjold, ikke? Og så, hvis han så sidder på sådan en hypheste. Hvad kan sådan et skank løbe? I stedet med en 25-30 km i timen, ja. så må du forestille dig, at du kommer løbende og så er der en anden en, der har den samme hastighed, og I braver sammen. Det er g-tryk. Ja. Din krop skal gå igennem. Plus du, altså de der slag dengang, var jo alt mellem halvanden time og tre timer, ja. hvor du skal være aktiv. Det er jo en helt anden muskelopbygning. Ja. ja? Så, så altså jeg, jeg, jeg tror virkelig, at, altså jeg prøver også at tage fat i rigtig mange af mine venner, øh, altså yoga er jo fucking godt tror du, det er nødvendigt at tælle kal kalorier? Altså, der er jo rigtig mange, så er der rigtig mange øh, personlige trænere, der siger, du skal styr på dine makroer. Den, den er jeg enig i, det her med, altså, du gerne have en sund krop, så du er nødt til at have styr på proteiner. Altså, du er nødt til at styr på, at du får nok proteiner og får nok fedt, for eksempel, ikke? Men, men derudover, altså, jeg synes, fordi jeg er jo meget sådan, jeg nægter at tro på, at en kalorie bare en kalorie. Jeg nægter at tro på dem, der siger, at enten kan du spise en Mars bar, eller så kan du spise to Broccolihoder. Nej, nej, du skal slet ikke spise en masse bare. Nej, nej, men, men, altså. jeg, jeg, jeg er helt enig. Kal kalorier er jo ikke dårligt for dig. Der, der findes jo gode kalorier. Ja. Øh, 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 altså, så, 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 hvad hedder det? Men jeg, tror, jeg, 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 jeg tror jo egentlig bare, at hvis du altså, hvis, ikke du, bare, hvis, hvis, hvis du ikke har en idé om, du skal være ripped, at du egentlig bare skal holde din krop sund, så er det jo bare, lad være at spise raffineret sukker spis frugt og grønt, og så sørg for at få dine proteiner. Ja. Og hold din krop aktiv. Altså, det, er det, her. det, det vigtigste, det er jo at holde din krop aktiv. Ja. Og, og, jeg kan virkelig se, at altså, jeg kan varmt anbefale yoga til, til, til alle. Fordi for det første, det pisser hårdt. Altså, der er mange af de her øvelser, som man et eller andet sted har kastet over sig, om det, det er pige -ting. Altså, har du prøvet pilates? Ja. Fuck noget. Altså, jeg, jeg, vil sige til alle mænd, som overvejer at prøve det, tag en dag, hvor jeres ego er et godt sted. <laughs> fordi du kan have ligge og bænke 110 kilo, og så går du derind, og så måster Ellen på 70 år, og hun river dig midt over. Mm. Altså, jeg har en rigtig god ven. Øh... Men der du siger, undskyld, det der med at bænke 110 kilo, ikke? Altså, det er også den forestilling, vi har fået i det samfund, vi er nu, at når man, når man tager i fitten og træner, fordi det var det, jeg synes, det var interessant. Noget af det første, du sagde, det var, at så kører du lav vægt, men mange reps. Du kører ikke høj vægt, med 6-8 reps. Det er der jo mange, der gør. Men man skal også sige, okay, vores krop er jo skabt muskelmæssigt ud fra en idé om, at den skal bruges på en bestemt måde ude i naturen. Vores teknologiske samfund har udviklet sig på hurtigt, så nu sidder vi i en stol. Men hvordan er vores krop egentlig skabt? Altså, vores krop er jo skabt til at lø løfte en tung sten vores krop er jo skabt til at løbe rundt og lave kontinuerligt de samme bevægelse mange gange, tænker jeg Så det, du gør, det er at mimikere jo bedre, altså hvad vores krop er skabt til, versus så ligge og sige, nu bænker jeg bare 130 her tre gange, og så er jeg stor og stærk. Problemet er jo også, altså det er jo også det, at man skal tænke over, når man kommer i min alder, det er, at vores led bliver jo ikke yngre. Så, så, så det her med at skulle øh, dødløft øh, 180 kilo, altså, det påvirker jo din led. Mm. Det gør det vel også, når man er ung? Men, altså, man, man... Ja, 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 men... men det er ligesom sådan en IKEA-skuffe. Har du set det ja. i, i, i IKEA, når du tager ud, så, så er der sådan en maskine, der står og åbner og lukker en skuffe. Se, nu er den åbnet og lukket 100.000 gange, og den har 500.000 tilbage. Altså, din krop og din led har jo kun et vist antal reps. Ja... Altså tilbage, så så hver rap du laver er vel er vel ret vigtig for dens jo, longevity kan man men, sige. Men men det men det er jo også derfor at at jeg jo ligesom har, har prøvet at tænke hele paletten rundt. Øh, altså, men. jeg tror vi skal begynde at tænke på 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 hele vores krop på, på en anden måde. Vi bruger rigtig rigtig meget tid på at blive klogere, men så er det bare som om vi ser roppen som en eller anden død ting, der ligesom løfter os rundt. Ikke? Øhm, og, og, og når du snakker med mange, så er det sådan, at du, du hører altid det her spørgsmål, hvor ser du dig selv om fem år? Hvorimod jeg synes, det kunne være mere interessant at sige, hvordan ser du dine sidste ti år? Ja. <laughs> øh, altså, hvordan, hvordan, hvordan ser du dig selv som gammel? Og det er nærmest som om, og det er også det her igen med, at vi har bygget en samfund om hvor folk jo aldrig rigtig taler om at være gammel. Fordi det handler jo bare om, det hele samfundet bygger op om, det er, at du skal præstere for samfundet. Mm. Og når du ikke kan præstere, det vil sige, hvis du har ADHD, så er du lidt besværlig for samfundet, så skal du ud. Er du lidt handicappet, så skal du også ud. Og hvis du er gammel, skal du på et plejehjem, fordi du, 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 du styrker egentlig ikke rigtig øh, den vej, vi lige har valgt. Mm. Øh, og, øh, og det gør også, at, at folk slet ikke er træne til at tænke over, og jeg tror også, der er mange, der bliver deprimeret, ikke? Fordi når, når, når de stopper med at arbejde, fordi man egentlig ikke rigtig... Det er bare sådan noget, det sker på et eller andet tidspunkt. Men, men, men hvor man egentlig ikke rigtig har tænkt den til, til enden, hvad, hvad, hvad man egentlig skal der. Jeg skal bare fucking... Når min søn eller datter får et barn om cirka 25-30 år, kunne jeg forestille mig. Der er 65. Der skal jeg... Så går der så fem år før, at de børn, de kan rende rundt og spille fodbold. Så jeg, realistisk, når jeg er 70, der skal jeg rende rundt og spille fodbold, eller spille golf, eller hoppe på trampolin, eller whatever med mine børnebørn. Det må for mig. Altså, det, det er... Og det vil jeg gerne kunne gøre i 20 år, indtil jeg er 90. Altså, jeg, skal ikke se, jeg kan ikke se, hvorfor det ikke skulle være muligt. Selvfølgelig kan man sidde og være kæphøjt, og, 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 du er sådan, øh, have urealistiske forventninger til, hvordan ens krop fungerer, når man er 80 år gammel, fordi at, hey, life happens, og der er nogle ting, der... Det jeg måske bare mere tænker, det er... Er det virkelig for sent at begynde at bygge muskler, eller styrke sine muskler i en sen alder, ikke? Altså sådan... Ja, du er jo du er stadigvæk ung. Ja. Hvor gammel er du, du 35. Ja. Altså, jeg startede først som 48. Før. Altså, jeg, jeg siger, at hvis der sker et eller andet med mig, så er det min fortid, som catcher ind. Mm. Fordi du ved jo ikke, hvordan din tidligere livsstil, hvordan at, øh, det, det påvirker, har påvirket dine din andre. Ja. Om om det har lavet noget slidtage der. Ja. Men, men, men ellers, så tror jeg, at, at, at ved hele tiden at hold, hold, holde kroppen med lige, og så tror jeg rent faktisk også, at jeg tror, der er mange der måske vi synes, det er noget sludder, men jeg tror, at hvis du... Jeg tror, gladere mennesker er mindre syge. Mm. Jeg tror virkelig, at den energi, du har, faktisk langt hen ad vejen, kan holde dig rask. Ja. Og så ved jeg godt, der er en eller anden, siger, men jeg har den her ven, som er simpelthen det mest glade menneske, som har fået kraft. Jamen selvfølgelig, jeg siger ikke, at det ikke sker, ja. men jeg tror bare, at hvis du har generelt et, et godt mindset, at du rent faktisk kan holde dig i gang rigtig, rigtig længe. Mm. Øhm, men, men, så samtidig jo også sådan tænke ting tænk igennem, ikke? Altså få kroppen, for kroppen i, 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 live. Altså man, man kan, man jo nærmest se, at altså en ældre bil roster hurtigere end en ung bil, ikke? Så ja. den, den, skal jo så og holde ved lige noget mere end, end en ung en skal, ikke? Ja. Og det, er ja. bare, og, det, og det er det, man skal, man, man skal holde ved. Og, og, jeg kan mærke, at jeg er 35 nu. Altså, du, der er forskel på 25 og 35. Det kan jeg skrive under på. Og der er <laughs> utrolig meget forskel på 35 og 52. <laughs> <laughs> ja. øhm, men, men jeg tror, at vi skal blive meget mere aware og gøre noget godt for os selv. Ja. Og det er mærkeligt, hvor svært det er for os at gøre noget godt for os selv. Ikke? Fordi at... Du ser, folk bruger rask væk. Hvad fanden koster en bil i dag? Mellem 200.000 og en million, ikke? Det bruger folk rask væk, ikke? Altså, hvor mange kender du, der har en seng til over 100.000? Ja. Altså, ikke særlig mange. Altså, hvis du har råd til at bruge 100.000 på en bil, burde du også have råd til at bruge 100.000 på en seng. Og, og altså, der er ikke nogen mange biler, der holder i 20 år, ikke? En, en, en generel seng kan du sagtens have i... i i 20 år, ikke? Og ja. det er jo faktisk der, du bruger en tredjedel af dit fucking liv. Mm. Men vi passer ikke godt på os selv. Øhm, måske det er i høj grad fordi, at vi ikke kan lide os selv. Jamen, jeg tror ikke det er så meget det. Vi er jo, vi er jo meget langt hen ad vejen lemmings. Så øhm, vi gør jo egentlig bare det, rigtig mange andre gør. Ja. Så jeg tror, at det er sådan noget, vi skal have plantet ind i skolen. Altså, der skal meget mere ind i skolen. Ikke bare gymnastik to gange om ugen, men altså nærmest. Jeg tror for rigtig mange øh, børn, at du starter med morgengymnastik hver dag. Altså, du har meget mere, hvor du bruger din krop mm. i skolen, end du har nu. Og, og, og hvad hedder det ren ren sundhed? Øh, og få gjort det væk fra, altså, jeg, jeg kan huske, da jeg var lille, ikke? Så, så fik man måske 10 kroner til, så gik man ned og købte en pose slik, og så var det jo sådan, at man tog hver item, så var der en, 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 noget til 10 øre, noget til 25 øre, noget til 50 øre, og så er det helt dyrt, at koste en ja. og Så havde man en lille slikpose, ikke? så er det pludselig blevet, at du tager det per 100 gram. Ja. Ikke? Altså, de der slikposer, man ser børn har i dag, de er tre gange så store. Ja. De er sodavandet, man ser i dag, er jo også meget større. Ikke? Altså, dengang drak du 25... Liter, altså, der fik du en... Sens 25 liter. 25 I dag starter de på 33, ikke? Ja. Du laver jo ikke en sodavandstå, vel? Altså, ja. så... så, så øh, eller en halv liter. En halv liter eksisterede jo ikke dengang. Altså, der eksisterede 25, og så en, en liter, ikke? Og så var det på glas. Ja. Så... Så vi... Og så også hele det her amerikaniserede madhaløje, som øh, Kentucky Fried Chicken... McDonald's, Burger King. Altså, jeg synes, vi skal blive meget mere strikse med, øh, med vores madkultur. Og det kan du også sagtens på et samfundsmæssigt plan, fordi at fedme er et, et, et problem. Det gør også, altså... Øhm, hvis, du har set, hvis du har set den der Super Size Me, ja. øhm, der kan man se, at han, han, han er på en skole for adfærdsvanskelige børn, hvor at de ændrer hele deres menu og får sindssyge gode resultater. Mm. Altså, at der, der, der er mindre uro i. Det er altså 20 år siden, at ja, ja. de, de lavede den. Ja. Det skal bare... Bare man burde... Uh, en ting. Der burde bare komme uh, afgifter på. Altså. Det burde blive dyrere at købe lortemad. Jamen, jeg tror, jeg tror også. Altså, du kender mig. Jeg, jeg er jo ikke, jeg, jeg er jo ikke meget for forbud. Jeg tror mere, at det skal være oplyst. Altså, man, man skal man skal bruge nogle. Man skal, jeg tror, man skal bruge nogle flere penge på. Og så måske noget, noget hvad hedder det, hvad hedder det En eller anden form for belønningssystem. Men man kan jo se for eksempel, hvem man har sat, at det kunne have, så ved jeg ved ikke, hvad undersøgelser viser, men rygning. Er det faldet i Danmark? Det kunne måske være sjovt at tjekke det, og, og hvor, hvor, meget er det faldet, efter man satte priserne kan lidt op på små ikke? Har det virket? Kan man se nogle mønstre i, at det har virket? Kan man begynde at gøre det med nogle andre ting, vi ved er skadelige for mennesker, ikke? Fordi hvorfor skal en cheeseburger koste 10 kroner? Altså, det, det Igen, jeg er jo ikke heldig. Jeg kommer måske også en gang med dem til at tage på McDonald's med mine unger, og føle mig som en lidt dårlig far, når jeg sidder derovre, fordi jeg ved, at jeg giver dem, giver dem pap, lorte mad, ikke? Men altså, burde man måske kigge på rygning og sige, det har virket? Og vil det virke, hvis man begyndte at gøre det med... Altså, vil vi sidde om 100 år og kigge på os selv, kigge tilbage på os selv og sige, hvorfor, altså, hvorfor gjorde de det ikke noget før? Fordi om 100 år er det måske standard. Altså, selvfølgelig skal man passe på, hvad man spiser. Selvfølgelig skal ting, der er dårlige for en, koste rigtig mange penge. Skal det være en, en luksus, eller... Altså, lad, la, la prisen Men er tale? problemet ikke bare at folk generelt? Har det er ikke så liberalt, og der er masser af liberale mennesker lige nu, der sidder og ryster på hovedet af mig, Men, men... Men er problemet, problemet er, man... er ikke bare, at folk i Danmark generelt bare har mange penge? At, at, at det måske ikke vil have... At, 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 på den måde måske ikke nødvendigvis vil have den helt store effekt? Altså, jeg ved det ikke, men... Men altså, hvis... Så altså, det vil sige, hvis en cheeseburger på McDonald's koster 30 kroner, så har jeg ikke købt fire, så er jeg måske kun købt øh, to, ikke? og så jeg mig ret fattig Ja. <tryk> men, men, øh, men igen, det er jo også meget, altså re en meget restriktiv tilgang. Men, men man kan også sige, selvfølgelig skal folk være, øh, folk har ansvar for eget krop og eget liv, men man kan måske også på et tidspunkt komme så langt ud, hvor man skal stille spørgsmål om, hvordan synes I selv det går? Så det, det, det er lidt, det jeg tænker nogle gange. Ikke? Også fordi, at jeg ved det for mig selv, hvor svært jeg har ved bare, altså hvis der er slik inden for min dør, ikke, ikke styre det. Altså jeg har det, det, simpelthen ryggrad, som en fucking regnorm, mig. Det havde jeg også før. Jeg vil sige, altså jeg vil faktisk sige, at det, hvis vi går tilbage til det der med at faste i 48 timer, det er som om, at når du når dertil, så er det nærmest som om, at din, altså fordi, min, min, min kone siger, der bor en hamster inde i mig. Ikke? Altså jeg kan jo blive ved med at spise. Ja. Og det er nærmest ligegyldigt, hvad det er. Altså, hvis vi går ind og ser en, eller før at jeg spiser som jeg skulle. Uh, hvis vi gik ind og så en biograffilm, hvis den var over to timer, så købte jeg to af de store popcorn. <laughs> uh, no, jeg, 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 jeg bliver bare ved. Det er jo så også et problem, hvis du så spiser usundt. Ja. Uh, men det er lidt ligesom om, at efter de der 48 timer, og det skal så også siges, at igennem de her tre måneder, der uh, har jeg jo heller ikke rørt sukker. Øhm, og den der, når, når, du er over den der sukkerafhængig, og når den, de der 48 timer, det er som om, at den, den ligesom neutraliserer din, din behov, altså de her grådighedsbehov, fordi for mig, altså nu, jeg ryger jo ikke cigaretter, jeg ryger en cigar en gang imellem, men det er jo ikke, fordi jeg er afhængig af det, det er bare, fordi jeg synes, det er hyggeligt, men jeg har ikke sådan, jeg har ikke behov for noget i hænderne, men jeg har virkelig sådan, at hvis jeg keder mig, så æder jeg. Ja. Altså, det, det og, og, det er virkelig noget, der har taget mig lang tid, sådan lidt at sige, nej. Og før i tiden, hvis jeg var på en diæt, eller et eller andet, ikke? altså, jeg synes jo, receptioner er så forfærdelige, Jeg synes bare, det er en god måde at, at, komme igennem en reception på, ikke? Fordi så kan man bare stå og æde alle de der ting, der er der, ikke? Ja. Det er jeg blevet bedre til efter det der, ikke? At, at, fordi sådan til receptioner, det er jo altid ikke særlig sund mad. Det er jo, hvad hedder det, kanapéer med... med jeg er jo laktosintolerant, ikke? Ja. Så det er mange gange kanapéer med smør og... Kremfræs og, og alt muligt andet, ikke? Mm. Og jeg bare sådan... Hof, hof, og så er der også bare mad af det, ikke? Små bøger, <laughs> Fordi så har man sådan lidt også en undskyldning for ikke at skulle tale med folk, man egentlig ikke rigtig gider at tale med. Men sådan, oh, oh, jeg kan lige se det der fad, ikke? Altså, så man det også. <laughs> Nej, men, men, men det jeg blev bedre til, det er, det blevet bedre, altså jeg blev bedre til det der med, ligesom at kunne sige, det der, det er ikke godt for mig. Mm. Uden at, altså jeg tror, jeg tror det eneste, jeg sådan, hvor jeg tillader mig det, og det er egentlig okay, det er de har veganske is. Ja. Og jeg er ikke veganer, jeg er laktoseintolerant, det er derfor. Så, <laughs> øh, så der, der, er en gang imellem, kører Det, det er den bedste is. Hvad? Amagerisen, det er den bedste is. Ja. Kæft, hvor det godt, mand. Ja. Jim, der er gået øh, næsten en eller anden time. Jeg tror, jeg vil sige øh, <laughs> tak, fordi at du øh, gør Kik for Jamen, det, det er altid en fornøjelse. Det var podcast nummer to. Jeg ja. tænker, vi laver en igen om et års tid, hvis du har lyst. Ja. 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 Vi, vi Vi kan gøre det, fordi at om et år, så er bogen kommet ud. Ja. Så kan vi jo, kan vi jo snakke om, hvordan... Hvorfor forhåbentlig så blev den modtaget voldsomt. Det <laughs> var ja. ja, en fornøjelse. Altså. Vi ses. Det gør vi. Hey. Hej.